og hovedet på. De får hurtigt fat igen. Rasmus Nielsen chipper den nærmest ind her. Der kommer Onuachu! Brav af et hovedstød. Fremragende. Vi snakker lidt om det der med hans måske knap så fantastiske teknik i hovedspillet, men der må vi nok sige, vi æder lige det ord igen, fordi det der, det er så flot ind. Og jeg lige vil sige, Rasmus Nielsen med venstre fod, skal han gøre det? Ja, det skal han. For det her, det var nemlig fremragende. Der er tilpas meget fart i, så han behøver ikke selv at give den vildt meget fart. Han skal dirigere den ingen chance for Nikolaj Larsen, men vi sagde det her, selvom der er 3-4 minutter igen. Og ja, det er en kendsgerning, det bliver til pointdeling. Vihorst føler selvfølgelig, at det her skulle have været 3 point, men sådan er fodbold jo meget, meget tit, når der bliver lagt tryk på til sidst, og når man ovenikøbet møder et hold med så høje spillere, som tilfældet er her, jamen så er det jo det er også unfair, Carsten. De må være over 2 meter, er det ikke det?